Jeg skal vise, hvis man har købt ekstra udstyr og købt sådan en rotisserie, så skal jeg lige vise, hvordan man monterer det. Der åbner man her. Der er en række forskellige dele, vi lige lægger ud her. Pose med skruer. Så det er det, pakken indeholder. Der er et motorbeslag og motor, så er der spyd og gafler, så er der beslaget til at holde spydet den anden side, så er der sådan nogle styrestykker og fire skruer. Så nu viser jeg, hvordan det monteres. Vi starter med at sætte de her beslag på. Der sidder det lille beslag, det sidder herovre. Det sidder med sådan to stjerneskruer her. Når man sætter motorbeslaget på, så venter man lige med at spænde det, for at det skal line op med hullet i låget, hvor spydet skal gå ind. Så gaflerne, der sidder så nogle skruer, dem løsner man, skyder ind over, spænder, tilsvarende med den anden, skyder ind over. Og det er jo så klart, at kødet skal sidde her, så man spænder dem ind over kødet. Den her, det er sådan en lille styrering, som holder spydet på plads, når den er monteret i grillen. Og det her, det er sådan en lille ring, som spydet kører rundt i. Så nu monterer jeg motoren, og så viser jeg, hvordan man sætter spydet på grillen. Motoren, der er ikke noget med at spænde. Den glider bare ned over her og sidder der. Det kan være nødvendigt, hvis den her går på låget, så skal man lige trække den lidt ud. Det finder vi ud af. Og så spydet. Det kører man ind i motoren der, bum, og den anden ende her, den ligger så nede i der. Så det sidste, vi lige skal tjekke her, det er, om den her, den går på her. Det ser fint ud, så nu kan vi spænde skruerne til beslaget her. Når man bruger rotisseriet, så er det en god idé at sætte en brødbakke herop. Det er meget kylling og flæskesteg og sådan nogle ting, man laver på sådan et rotisseri. Og det drypper meget ned, så det er en god idé at sætte en foliebakke op under. Når nu din steg er færdig, det er det, vi skal bruge det her håndtag til, så er der et gevind i enden her, så man kan håndtere spydet varmt. Så man tager den her op, og så kan man løfte den færdige steg hen. Så er vi sådan set færdige med det. God fornøjelse med dit rotisserie.